Nu tror så lidt fart, der skal våde. Man tror kraften. Ej, arbejde, jeg kan have til baffel. Det bliver med min fed. Det kan jeg godt sige, at det bliver en fed optagelse. Det bliver med en fed video. Jeg tror, at din stang gik i stykker igen. Igen. Nu er den bare kort, mand. Den splindrede bare. Manglede den der før? Der er der også en, du tager det på.